Er du klar over, at du gør hele forskellen? Når du vælger dine lokale butikker, skaber du nemlig arbejdspladser til nogen, du kender. Du skaber liv og masser af oplevelser i byen. Du støtter dem, der støtter sporten og kulturen. Og passer på klimaet, når du selv henter dine ting.